Godt. Lad os så få defineret, hvad det vil sige, at i kommandoen S, der erstatter vi X med A. Og bemærk, at den definition, som kommer nu, den tager et stykke syntaks, altså et stykke kode, og så giver den mig et nyt stykke kode. Så det, vi faktisk får lavet, det er en ny stump kode, hvor X er udskiftet med A. Selvfølgelig kun udskiftet, hvor det giver mening og hvor vi må. Det her er en syntaks, dirigeret definition, og det jeg vil gøre, det er, at jeg vil sætte sådan nogle lodrette streger om den stump kode, hvor jeg erstatter i. Lad os prøve at tage klausulerne, eller i hvert fald nogle af dem, i skip, og det her jeg sætter lodrette streger. Sker der ikke meget ved, at jeg erstatter x med a, det giver stadigvæk bare skip. Men hvis jeg så kigger på en tildeling, og her for at skelne, så kalder jeg det for y og a1. Hvis jeg i y sættes lige med a1, erstatter x med a, jamen så vi jo i et af de tidligere afsnit, at jeg ikke må erstatte over på venstre siden, men jeg må gerne erstatte på højre siden, og det skal jeg jo. Så den stum kode, jeg jo får ud af det, det er y, kolon lige med, og så at jeg i A1 erstatter X med A i en sekventiel sammensætning. Erstatter jeg X med A ved, at jeg erstatter inde i S1. Der erstatter jeg X med A, og så skriver jeg semikolon. Og resten af koden, jeg skal have, det er for ved at tage S2, og i den erstatte x med a. For en if b, then s1, else s2, der erstatter jeg x med a, ved at jeg erstatter i alle de umiddelbare bestanddele. Jeg skal skrive if selvfølgelig, og så får jeg den stumpe kode, jeg får ved at erstatte x med a i b. Så skal der stå then. Og så skal der stå den stum kode, jeg får ved at erstatte x med a inde i s1. Og så skal der stå, der bliver nødt til at skifte linje. Den kode, jeg får ved at erstatte x med a inde i s2. While løkker er tilsvarende, men det rigtig interessante, det bliver blokke. Hvis jeg har en blok med erklæringer og en lokal krop, jamen, så skal jeg erstatte alle steder. Jeg skriver begin først, og så skal jeg erstatte ind i dv. Jeg skal erstatte i dp. Jeg skal erstatte i kroppen. Og så skal jeg skrive end. Så det, jeg har set, det er, nu har jeg stort set fået defineret, hvordan jeg erstatter i kommando. Vi kan lige tage call og while, så er vi færdige. I call, hvis jeg skal erstatte x med, da det er 1, så jeg kan skille. Det giver så call p, og så inde i a1, skal jeg erstatte x med a. Og while lykker, dem kan vi også godt lige tage. Så har vi hele definitionen, while b, do s. Der skal jeg erstatte x med a. Det giver mig igen en while-lykke, hvor jeg inde i b har erstattet x med a. Jeg skal skrive do, og så inde i s, der skal jeg erstatte x med a. Så det er definitionen for kommando, men vi kan se, hvis vi kigger os omkring, så kan vi se, at jeg skal også kunne forklare, hvordan jeg erstatter ind i aritmetisk udtryk. Jeg skal kunne forklare, hvordan jeg erstatter i boolsk udtryk. Jeg skal kunne forklare, hvordan jeg erstatter i variabelerklæringer og i procedureerklæringer. Så det får jeg også brug for. Jeg vil ikke tage det hele, men jeg vil tage nogle af højdepunkterne, fordi i højdepunkterne, der får vi at se, hvorfor jeg har brug for at
om navngive, og vi får også se, hvor det rent faktisk er, at vi kan se erstatningerne. Lad os prøve at tage substitution for aritmetiske udtryk, bare sådan i uddrag. Der skal jeg igen have en syntaks, det er givet definition. Der skal jeg ikke meget sjov ved at prøve at erstatte x med a i numeral. Det giver bare numeral. Der, hvor der sker noget sjovt, det er, hvis jeg prøver at erstatte i en variabel. Der bliver det nemlig to tilfælde. Der skal vi have en tuber. Hvis nu at x og y faktisk er den samme variabel, jamen så får jeg erstattet, så bliver det a. Og hvis x og y ikke er den samme variabel, jamen så giver det bare y. Og de andre tilfælde er bare, at jeg sætter ind i de umiddelbare bestanddele. Der er ikke så meget sjovt der. For booleske udtryk er det også lige til. Det vil jeg heller ikke gennemgå her. Men for variabel erklæringer, så bliver det interessant. Hvordan definerer jeg det her? Jo, igen, der er ikke meget sjov ved den tomme variabel erklæring. Det giver bare den tomme erklæring. Men hvis jeg nu har en faktisk variabel erklæring, jeg siger bare y initialiseret med a1, og så kommer der noget mere. Hvordan gør jeg så det, at jeg erstatter x med a? Jo, det er her omnormgivningen sker. For en mulighed det er, at den y, vi har her, den faktisk også forekommer her. Og problemet er, at hvis der står y herinde, så er det jo ikke det samme y som det der. Og så vil vi komme til at forveksle y'erne. Det så vi i et af de tidligere afsnit. Så hvis y, den findes inde i a, men der er nogle forekomster af y, jamen, hvad er løsningen? Det er, at vi erklærer en anden variabel end y. Fordi hvis vi erklærer noget, der hedder y, så bliver det forvirring. Så det, vi skal gøre i stedet for, det er, at vi skal erklære en variabel w i stedet for. Og så bliver det bedre. Og så skal inde i a1, der skal vi så erstatte x med a. Og så i de følgende erklæringer, her bliver vi nødt til at skifte linje. Der må vi jo ikke nævne y, men der skal vi nævne w i stedet for. Så her skal y erstattes af w, og x skal erstattes af a. Så er der nemlig ingen forvirring. Og den her w, hvad med den? W, det skal være et variabelnavn, som hidtil har været ubrugt. Vi kan altid finde på et nyt variabelnavn, for at undgå forvirring. Så det skal vi gøre i det her tilfælde. Hvad så, hvis y ikke findes i a? Jamen, så er der ingen forvirring. Så bliver det noget nemmere, heldigvis. Så kan vi beholde erklæringen af y. Og så skal vi selvfølgelig substituere inde i a1, der skal vi substituere x med a. Og i de efterfølgende erklæringer, der skal jeg også substituere x med a. Så det er her, der sker noget interessant. Det er her, vi lever op til Algol 60-rapportens krav om systematisk omnormgivning for at undgå forvirring. Det her, det er det interessante sted i definitionen af substitution. Og det er den her komplicerede definition af syntaktisk substitution, som gør, at call by name er en lidt bøvlet parametermekanismer med at gøre. Men så er det heller ikke værre, fordi call by name har også sine mere charmerende sider. Call by name, det er en stærkere parametermekanisme end call by value. Og lad os prøve at se, hvorfor det er tilfældet. Hvis jeg nu kigger på sådan et lille eksempel som det her,
hvor jeg har udvidet min aritmetiske udtryk en lille smule, så jeg kan skrive division. Så vi antager, at vi må dividere i aritmetiske udtryk. Så kunne vi jo have sådan en lille procedure som den her. Proc p x is skip. Og så et eller andet sted længere ned, så får vi lyst til at kalde p, og vi kalder den med den aktuelle parameter 1 divideret med 0. Og hvis nu vi kigger på det her program, og det er vores s, så vil vi opdage, at hvis nu jeg kigger på en kommandotransition for s, så vil der være en transition for call by name. Hvorfor det? Jo, fordi jeg skal jo erstatte den aktuelle parameter med den formelle parameter inde i kroppen af p, men der er ikke nogen som helst forekomster af x, så det går fint. Men hvis nu det var corporate value, så skulle jeg først evaluere 1 divideret med 0, og så sætte værdien ind på en ny lokation, som x skal have. Men problemet opstår allerede, når jeg prøver at evaluere 1 divideret med 0. Det kan jeg jo ikke. Så hvis det var call by value semantikken, så opdager jeg faktisk, at der er ikke nogen transition. Der er simpelthen ikke nogen transition i call by value. Så call by name er stærkere, fordi jeg kunne selvfølgelig i alle de tilfælde, hvor call by value vil gå godt, vil call by name selvfølgelig også gå godt. Men jeg har fundet mindst et tilfælde, hvor call by name går godt, og call by value ikke gør. Hvor bruger man call by value hen? Det bruger man i mange sprog. Hvor bruger man call by reference hen? Det bruger man også i mange sprog. Hvad med call by name? Lever faktisk og har det godt. LK60 er en gammel dame efterhånden. Men det er heller ikke LK60. Call by name lever videre. Det er heller ikke egentlig i form af call by name. Det er i form af varianten, der hedder lazy evaluering. Hvor jeg i et kald substituerer A ind, og første gang jeg ser, at A skal evalueres, så evaluerer jeg A og husker værdien. Så det er et tilfælde, hvor jeg faktisk substitueres ind i P's krop, som om det var call by name, og så evaluerer jeg efter behov. Og den her beslægtede parametermekanisme, den findes i blandt andet sådan et sprog som Haskell. Og det er netop lazy evaluering, som gør, at Haskell tillader sig at udtrykke uendelige datastrukturer som uendelige lister og uendelige træer. Så det er faktisk ikke nogen skidt parametermekanisme, call by name.